Ja, rigtig hjertelig velkommen til alle jer, der er kommet til stede her. Nu ser vi godt nok herinde i skyggen, men har I lagt mærke til, at solen skinner faktisk udenfor. Det gør den heldigvis rigtig tit over Vejle. Det er vi rigtig glade for. Det er en stor glæde for mig, at jeg kan få lov til at byde så mange byrådspolitikere, kultur- og biblioteksansatte velkommen her til Vejle. Det har vi glædet os til. Vi har set frem til det, fordi det er jo ved at være nogle år siden, at vi faktisk bød ind på, at vi gerne vil have årsmødet her i Vejle. Og dengang vi gjorde det, der havde vi rigtig store planer for udviklingen af biblioteks- og kulturområdet i Vejle. Det har vi stadigvæk. Og mange af de planer, som vi har og har haft, ja, dem har vi gennemført. Og det har vi gjort til trods for, at der har været finanskrise, og at man har været i en situation, hvor vi i hvert fald skulle føre 5 kommuner sammen til én kommune, og man skulle have styr på over 10.000 medarbejdere og en kommunekasse, som fik det lidt svært, efter at man lagde de 5 kommuner sammen. Det har vi fået styr på, og vi har fået masser af planer realiseret. Det er vi rigtig glade for og stolte over. Vi har gjort det, at vi har gennemført en borger- og en kulturhuspolitik i vores 4 store centerbyer. I Børkop og Egtve, der er de tidligere rådhuse blevet bygget om til borger- og kulturhus med biblioteket som omdrejningspunkt og med foreningernes aktiviteter som det, der også skal skabe liv. I Jelling, der har vi sammen med lokale interessenter bygget byens hus, der ud over bibliotek også rummer et bryggeri, en café, en biograf og kontorfaciliteter til Jelling Musikfestival. Og i Give er ombygningen af det tidligere rådhus planlagt. Vi ved, hvem der skal bo der. Finansieringen af ombygningen er på plads, så nu går vi også i gang der. Områderne uden for de større byer besøges ugentligt af vores biblioteksbus. Jeg får at vide, at den holder lige her udenfor, hvis I skulle have lyst til at kigge ind i den. Dog ikke i eftermiddag, fordi i eftermiddag, hvor I måske har fri og har lidt muligheder, der er den faktisk ude hos borgerne. Når den ikke er bogbus, ja, så er den e-bus, og så besøger den skoler, SFO'er og daginstitutioner fyldt med digitalt isenkram og blandt andet bemandet af de ældste klasser, som skal introducere børn til den digitale verden. Projektet det har fået støtte fra Kulturstyrelsen og udviklingspuljen for folke- og skolebiblioteker. Vi har også nogle planer om et nyt hovedbibliotek i Vejle. Lige nu har vi fuld gang i analyserne. Hvilken synergi kan der opstå, hvis vi tænker bibliotek sammen med kulturhus, eller måske sammen med musikskolen, eller måske sammen med et butikscenter i Midtbyen, eller måske noget helt andet. Det resultat, vi får ud af det, det vil I kunne se næste gang, I kommer til årsmøde her. Det er jeg helt sikker på. Når det er sagt, så har vi, og jeg regner ikke med, det var ret mange år, inden I kommer igen jo. Når det er sagt, så har vi jo inde i 70. bygningen over på den anden side, vores store bibliotek af pladsen, der har vi taget de første skridt frem mod fremtidens bibliotek. Vi har indkøbt en afleveringsrobot. Jeg er altså ikke sådan en, der løber rundt og tager imod dem. Den er forholdsvis stillestående, men den kan tage imod dem. Og indrettet biblioteket i forskellige zoner med blandt andet læsepladser langs vinduerne, loungeområder, hvor man kan sætte sig med en interessant bog, og en studiezone. Samtidig så har vi fået mere åbne og fleksible områder, der hurtigt kan ryges og give plads til mindre koncerter eller litteraturformidling. Jeg synes, I skulle kigge derover, hvis I er tid, gå ind og se, hvordan huset ser ud. Nu er I kommet til Vejle, nogle er jo langvejs fra, nogle knap så langt herfra, så vil jeg som borgmester tillade mig at gøre lidt reklame for nogle af vores mange andre kulturelle oplevelser, som jo gerne, som vi siger, må gå lige til kanten. Hvis I skulle ske, og vi er så glade for at være her, så I tager lige en ekstra overnatning og bliver her til på lørdag, så kunne I gå en tur ned på strøget, ned på gågaden, og så vil I faktisk kunne opleve det traditionelle brudeløb på gågaden, hvor der kommer 30 brudepar fra hele landet af, der har meldt sig. Og de kommer ikke med bruden på ryggen, men de får hende på ryggen.
Og de kæmper med æren og præmie faktisk for mere end 100.000. Det kan da være en god hjælp til brylluppet, hvis man kunne gå hen og vinde det. Det foregår på Vejle Skågade, og jeg kan sige, at det skaber opmærksomhed i medierne, at de jo skal være i brudetøj og smoking og brudekjoler og det hele. Jeg har hørt, de låner dem, for de ikke skal bruge den kjole, de skal have på selve dagen. Men det er blevet et kæmpe tilløbsstykke, kan jeg sige. Jeg kommer og holder bryllupstalen for den dernede, inden manden han får konen på nakken, og som jeg plejer at sige, pas nu på, hun ikke bliver det hele livet igennem. Det vil jo ikke være så rart. Vejle er jo også en bjergby. Vi har jo virkelig de smukkeste bakker og muligheder, og derfor er vi også en cykelby, og derfor er vi også kendt for Post Danmark rundt med kongeetappen, som selvfølgelig afvikles her, samt en række andre store cykelløb. Så har vi Jellingfestivalen, og Jellingfestivalen, det er faktisk Danmarks tredje største musikfestival, hvor der kommer over 30.000 gæster hvert år. Og hvert år har vi et projekt Vild med Vand, der løber af staben, og der er der faktisk mere end 500 mennesker, der tager sig den lille fornøjelse at svømme tværs over fjorden, i blandt brandmænd og vandmænd, og bølger kan der for den sags skyld også godt være. Det er bare for at nævne nogle af aktiviteterne. Nu skal jeg nok komme til kulturarven, fordi når det gælder den, så er det jo klart, at Jellingmonumenterne er vores helt store satsning. Og vi må jo sige, at hver gang vi sætter en spade i jorden i Jelling, for den sags skyld en muldvarpefælde, ja, så dukker der faktisk nye fund op derude. Dronningen, hun var til stede sidste år i september og indviede det nye storslåede monumentområde, som er en investering på over 100 millioner. Til næste år er vi klar til at indvie det nye oplevelsescenter Kongernes Jelling, som netop nu er under ombygning. Og det bliver topmoderne og vil blandt andet rumme mulighed for en 10's rejse 1000 år tilbage til Harald Blåtand. Alt i alt investeres der for over 250 millioner kroner i Jelling. Og det er fondsbetalt langt, langt hovedparten af den. Jeg ved, at nogle af jer, der skal på udflugt derude i eftermiddag. Jeg håber stadigvæk, solen også vil skinne på jer, for det giver selvfølgelig et lidt bedre billede. Sidste år indviede vi det nye kulturhistoriske museum i Spinderihallerne, og her er den nye teknologi udgangspunktet for 10 rejser i Vejle. For det er netop historiske nedslag her fra byen, der er fokus på, lige fra moseliget af dronning Gunhild til oplevelser fra Røde Mølle, den berømte vejlensiske danserestaurant for 60'erne. Jeg er overbevist om, at nogle af jer har prøvet at være der. Jeg har i hvert fald selv været der meget, så den fungerer altså også længere op i årene. Men det var et af de kendte dansesteder. Og vi har selvfølgelig meget mere. For eksempel har vi et dejligt, forholdsvis nyt kunstmuseum, og vi har vores økularie, som er ved at være nogle år gammel, men stadigvæk er topmoderne i forhold til det, de laver, nemlig oplevelsescenter med fokus på natur, miljø og teknologi. Jeg ved jo godt, at I kun har mulighed her i eftermiddag for at komme på kulturudflugter, men som det siges, bliv endelig lidt længere, eller tag og kom igen. Når I kommer igen, så skulle I gå en tur på gågaden, og så vil jeg anbefale, at I husker dankortet, for I vil simpelthen ikke kunne stå for alle de gode tilbud, der er der. Vi blev faktisk for et par år siden kort som Danmarks hyggeligste handelsby. Bibliotekerne i Vejle, ja, dem er vi rigtig stolte af, og det har vi faktisk været i mange år. Jeg tror ikke, at Vejle sammen med Holbæk var blevet de første centralbiblioteker, hvis ikke byerne havde bakket så markant op omkring deres bibliotek. Jeg glæder mig over, at vi også kan benytte Biblioteksforeningens årsmøde her til at markere vores 100-års jubilæum og præsentere vores jubilæumsbog. Det vil ske senere på dagen. Centralbiblioteksopgaven, den er dybt forankret i bibliotekets kultur, og medarbejdernes bevidsthed om netop den opgave, den er meget stor, og den er kun overgået af ønsket om, at borgerne i Vejle skal have den bedste betjening, når de kommer på bibliotekerne. Og de må for den sags skyld gerne få lidt ekstra. De må gerne blive der lidt længere, og det må I selvfølgelig også her. Besøg også os på vores stand, eller opleve et af vores projekter på Trendspotting-workshoppen. Men det, jeg gerne vil ønske jer her, og ønske for jer, det er, at I må få et rigtig godt årsmøde. Jeg vil håbe, I vil nye ophold i Vejle, og at I vil tænke tilbage på det. Og I er altid velkommen i Vejle igen. Kan I have et rigtig godt årsmøde. Tak for ordet, og have en rigtig god dag.